Hej, jeg vil gerne udlede beviser for fremskrivningsfaktoren for den eksponentielle udvikling, der går gennem punkterne x1, y1 og x2, y2. x1, y2 det er et punkt, og det samme er x2, y2. Det vil sige, at vi har altså to punkter, der ligger på vores funktion. Forskriften for den eksponentielle udvikling hedder jo f af x er lige med b gange a i x'ene. Vi kan sige, at f af x2 er lige med y2, fordi det er jo et punkt. Dermed kan vi også vende den om og sige, at y2 er lige med b gange a x2, fordi at de hører sammen. Dermed så kan vi også sige, at y1 er lige med b gange a i x1, fordi de også hører sammen. Vores formål det er jo at finde fremskrivningsfaktoren, som i det her tilfælde a, og dermed så vil vi gerne isolere a ligesom i en almindelig ligning. Det kan vi gøre ved at dividere den første ligning med den nederste, fordi der står et gangetegn her. Så får vi, at y2 divideret med y1 er lige med b gange a i x2 divideret med b gange a i x1. Nu har vi b her og b her på begge sider. De går ud med hinanden, så dem kan vi fjerne. Så der står a i x2 divideret med a i x1. Når man dividerer a i x2 med a i x1, så er det en regneregel, at man bare kan slette divisionsstregen og slette et enkelt a, og så trække eksponenterne fra hinanden. Det vil sige, at vi siger a i x2 divideret med a i x1, det giver så a, og så fjerner vi det ene a, og så trækker vi eksponenterne fra hinanden, så der står a x2 minus x1. Nu er vi kommet lidt tæt på at isolere a, men vi skal have isoleret hele bunden. Lige nu der står der, at y2 divideret med y1 er lige med a x2 minus x1. For at isolere a, så løser vi ligningen på begge sider. Det vil sige, at den kommer til at hernede og hedde a er lige med x2 minus x1. Den x2 minus x1 er rod af y2 divideret med y1. Og det gør den, fordi at når man for eksempel også siger y er lige med a i tredje for eksempel, så for at isolere a, så siger man jo a er lige med den tredje rod af y. Det samme gør vi her. Vi forestiller os bare, at i stedet for at der står 3, så står der x2 minus x1. Og dermed, så når vi tager kvadratroden af y2 divideret med y1, så er det så x2 minus x1 rod i stedet for den tredje rod. Og dermed så har vi isoleret a, vores fremskrivningsfaktor, og så har vi, når vi har tallene, vores x1 og vores y1 og vores x2 og y2 koordinat, så kan vi sætte det ind i vores ligning her, og så kan vi simpelthen finde a, hvilket er meget nyttigt, når man skal løse sådan en eksponentiel udvikling.